Hej, velkommen til den her video. I dag vil jeg lave en video, der er de der dårlige ting, men jeg stadig bruger dem. Så ja, lad os bare komme i gang. Den første ting, jeg er lidt skuffet over, det er den her første. Den fælder. Man kan bare sidde og hive hårene af. For det andet, den er meget lidt, jeg bruger den stadig, men den er lidt som olie. Den er fedtet. Og så er den ret hård. Men jeg bruger den stadig til at lige ligge, men jeg bruger en anden til at ligge. Så den anden ting, det er den her fra Matas. Og det er min. Den fælder også. Den har også sådan en irriterende, og den stikker også bare. Og så vender jeg tilbage i min part 2, fordi så skal jeg lige finde nogle andre ting. Så vi ses. Hej hej.